Et stykke her. Velkommen til noget mere. Til noget mere Void. Ja. Så finder jeg også ud af, hvordan man skal gøre det der. Det var faktisk noget helt andet end det jeg gjorde. Så det er det først igen her. Det gør sådan her. Den ser lige til high, bare for sikkert lidt hurtigere. Her, så gør sådan her. Så kan den der nemlig at fylde selv op. Gør så den herover. Så den her. Så hej. Gå nu være på hej. Signal required. Jeg tror ikke, det går hurtigere. Ja. Så skal man skal sådan her. Ja, så begynder den at... Det er noget derfra. Hvis den gør det, så venter jeg. Ja, jeg skal sige, at jeg tog den her og sætte den her et sted for. Så er det ekspert på min kiste. Jeg har spillet om på nogle scener. De her ting, det er noget, jeg fik fra deroppe. Det var de der ting, som jeg kunne få ned og få ud. Det kan man godt få. Det er bare forkastet. Så jeg må den åbne. Er det portalen? Ja, det er portalen, okay. Jeg regner med at være sådan her. Det var den så ikke. Okay. Jeg kan se, hvor jeg skal ind i det nu. Okay, det var nok. Gør det op en gang her. Som de sagde, man skal lære den her alting. Learned. Nej, jeg så en tid til at sætte noget cobblestone her. Så jeg fik dem med MC. Lad os sætte det her nu. Okay, hvad så? Sæt, ja. Den er så visker ret irriterende. Stone slabs. Nice, 128 der. Fuck dig, spil. Nej, det var ikke det, det var på den side. Alligevel okay. Nej, det er ikke det, godt. Jeg skal lige til at finde rundt det her lort. Hvor skulle jeg også bare sortere det hele? Hvor går nu hen? Jeg kan tippe lige her. Nu har jeg bare sådan lidt dum. Jeg bare sidder og gør muligt pis, som man ikke også skal gøre. Der. Nej, det skal ikke være der. Det skal stadig være herovre. Det er nok så quest, ikke også? Yep. Pick one, okay. Tag den her, fordi jeg kan tage flere af de her. Jeg tager en, det er sådan en biler, tak. Det er flere ting, jeg har brug for. Til det ud. Learned, nice. Okay, jeg fik også noget af det her, jeg ved ikke, hvad jeg bruger dem til. Not mind anything. Så crafting. Skal jeg bruge så mange af dem, skal jeg det? Jeg tager lige det samling her ting, jeg kan lave. Nice. Hvad skal jeg så gøre? Gold. Pigment. Skal nok 10 af dem. Time some tasty som i pigment. To get a shiny gold. Okay, derfor. But I need to make sure that they can't get to me, so that they can't kill me. Jeg tror, han er der, hvordan jeg skal gøre det. Jeg kunne få, der er nogen herinde. Det er jo en nederportal, så. Selvfølgelig er der som en pigment til neder. Ja, det var fandme et lille sted, vil jeg godt nok sige, men... God, det skal ikke skubbe nogen ned. God, der er en, der faldt ud.
Jeg håber faktisk, de respawner de her som pigments. Så kan jeg betale en fordi jeg er faldet ud. Yep. Det der sted kan helt klart være større. Fuck, blev han af? Kan I så egentlig betale den? Kan de seriøst egentlig betale ud igen? Jeg skal bare fokusere på at gøre den betale større. Nej, betale den. Platformen er større. Hvorfor fuck bygger jeg hernede? Det kan da være lige meget nu. Ej, det bliver rigeligt de her stone slabs. Så. Wow. Det her tager lang tid at bygge. Ja. Hvordan er jeg stadig hver dag? Godt, men det er min også været. Okay, jeg kunne få at bygge en sund nok nu, så det ikke falder ned. Så er det random. Men de er dumme nok til at... Jeg tror, de kan flyve. Jeg tror ikke, det er. Det er godt, de er dumme, så dumme tror jeg ikke, det er. Så er der fødselsdag her. Hvorfor skal jeg bygge så mange af de her? Jeg skal bruge dem alle sammen. Jeg skal bruge dem alle sammen på at bygge den her platform større. Den er alt for lille, den her. Jeg skal nok se ved andre, som bygger min sted derovre på dem. Vi går her. Åh gud, ja, det er det. Sejt, mand. Jeg har lavet mig på, så jeg kan udvikle, hvad nakken. Jeg er også svær. Det ligger her. 6 damage. Eller den skader mere. Den er skadet mere. Kan du bare viske? Tænd her på. Broadsword. Så der kun er 2 af dem, så kan... Nej, jeg skal nok ikke nakke mere. Jeg er faktisk meget dårligt at nakke mere. Fordi så hvis de bare tager betalt ind til det her sted, så kan de jo... Så kan jeg rigtig gøre noget. Okay. Sten med mig, så jeg kan barrikere mig selv. Halløj. Så kom med mig. Nej, bliv en betalen der. Du skal blive en betalen der, bliv der. I skal ikke ind i mit territorium. Jeg ved ikke, det ikke er. Jo, det er det. Ikke sådan. Det skal faktisk være større. Retten til pigmen, de faldt ned. Det er rigtig godt noget ved. Så ser jeg bare barrikere mig selv. Ja, det ser godt ud. Der kan du ikke komme over. Så. Ja, der er en slab. Og sådan der. Okay, men jeg skal gerne have måde at komme ud på. Så Big Man, kom herover. Her er din store bøf. Din større bøf. Scorebøf. Hvad for noget? Okay, så. Det er scorebøf. Det er scorebøf. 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 Bum. De slog mig. Og jeg snakker stikker noget det der, så jeg kan få bagover.
Jeg falder ud der, ikke også? Kæft, jeg sidder fuldstændig æret. Sådan der. Skorbøf. Nu får resten herinde. Hvor de super. De super humor altså komme tilbage her, så er jeg ret fucked. Hvor godt er de ikke. Jeg skal ikke tilbage igen der. Vi skal easy gengæld. Ind igen. Ind mere. Vi skal blive den. Bliv der. Bliv der. Nej. Bliv den. Der mangler. Ah, kan du fucking... What? Nej, der var det her. Okay. Det gik godt. Så kæft! Fuck, jeg ser på den her. Så bare snakke om røvsprog. Jeg er ret sikker på, at der ikke er nogen snakker her. Det her. De er med mig herovre. Den. Og det skal være. Fuck, hvor er du? Skal jeg bruge det nu? Okay. Det er så nok resten af dem. Så nok resten af de skurebøffer. Men jeg skal også til at passe på, fordi... perfekt. Perfekt. Bliv stående af din skurebøf. Godt skurebøf. Godt skurebøffer. De er meget nok væk, de her. Svin. Hvem nu resten af dem af? Er de noget, eller hvad? Jeg kan finde ud af det, jeg har ikke noget på mig. Til at lade det med. Pis. Snakker 4, godt 1 gang halvdelen. Perfekt. Det vil sige 6 af dem faldt ned og døde. Nå, jeg må nok resten for jer næste gang. Jeg har ikke mere tid, så jeg håber, at I nød det her. I vil gerne like og subscribe og alt det der, og hvis I gerne vil se mere. Og jeg vil have det godt næste gang. Nej, de vil have det godt næste gang. I vil gerne have det godt nu, sagt også. I vil have det godt til næste gang, siger en. Så jeg håber, vi ses igen der. Hej hej. Vicky er... Skal du intro med på orden igen? Igen? Nej. God sprog af mig. Nå. Så skal jeg sige introen, ja. Nej, introen. Nå, nu kan jeg spænde i. Jeg er 8 lidt så fingerspasserne i dag. Nå, jeg håber noget video, og vi vil gerne like og subscribe og dele med en ven. Så ja, Vicky er ude. Hej hej.